I den her video her, der vil jeg vise, hvordan du strikker rundt på de her bitte små asymmetriske rundpinde. Den ene pind er en lille smule længere end den anden pind. Kan man lige se her, hvis vi skubber arbejdet lidt ned. Det er ikke meget, men ganske lidt. Sådan der. Og nu vil jeg jo så sige, at det her det er et japansk mærke. Zenith hedder det, og i Danmark og Norden, der er det Gepard Garn, der forhandler dem. Og det her, det er en sponsoreret video. Jeg er betalt og har fået pengene her, eller pindene her fra Gepard Garn. Og de kan jo blandt andet fås i Ulsted, der ligger både i København og i Lyngby, og der er også webshops til. For mig, der giver det kun mening at bruge sådan en rundpind her, når jeg for eksempel skal lave babystrik. Jeg har brugt dem, hvor jeg har strikket ribben hernede i benene, fordi at, ja, jeg gad ikke at strikke dem på rundpinden, eller nej, på hvad hedder det, strømpepinden, og hvis jeg skulle strikke dem på rundpinden, så skulle det være magic loop, indtil jeg altså fandt den her lille pind her. Og lige nu her, hvor jeg kun har strikket ganske lidt på dem, der går magic loop og strømpepind stadigvæk hurtigere for mig. Men min veninde Tina, der har gardet op dem inde i Køge, hun er rigtig glad for at strikke på dem her, og hun strikker faktisk strømper på dem. Om jeg ligefrem vil strikke strømper på dem, frem for strømpepind eller magic loop, det skal jeg ikke kunne sige endnu. Men de er altså ret geniale. Og det jeg gør, når jeg holder, det er, at jeg holder helt almindeligt herover, hvor jeg har mit garn, hvis du altså strikker som almindelig højrehåndet. Hvis du strikker venstrehåndet, så tror jeg faktisk ikke, at jeg vil anbefale dem her, altså hvis du strikker den modsatte vej rundt. Herover, der er pinden jo kortere, og der holder jeg lidt anderledes. Du kan se her, jeg har et greb, der hedder, at jeg har pegefinger og lange fingre på pinden, og så har jeg lillefinger og ringefinger her bag ved pinden, og så strikker jeg ellers. Man kan sige, at det er et lidt forfinet greb, og du kan også se, når jeg strikker her helt almindeligt ret, det går lidt langsommere, og så skal jeg jo lige justere striktøjet, som man altid skal, uanset om man strikker på små eller store rundpinde. Det, at man har et lidt andet greb, det gør jo, at man skal vende sig til noget nyt. Og det er jo sundt for hjernen at lære noget nyt. Hvis jeg nu strikkede engelsk, og jeg holdt garnet herover, så ved jeg ikke, om det vil give mening, for så går man jo ned og wrapper her. Der er den lige så nem, kan du se. Sådan der. Men som sagt, jeg strikker ikke engelsk, jeg strikker helt almindelig skandinavisk-tysk strikkestil her. Og da jeg skulle strikke min rib, der skulle jeg strikke en vrang. Og vrangen synes jeg faktisk lige var en lille smule svær, fordi man skulle holde lidt på det hele. Og det har nok noget at gøre med, at jeg strikker vrang med garnet holdt bag ved arbejdet. Om det gjorde en fordel at holde det foran og gøre det bedre, det skal jeg ikke kunne sige, for det er ikke min foretrukne metode, og den er i forvejen lidt svær for mig, fordi det ikke er en, jeg gør normalt. Ribben var en lille smule svær, men det gav jo lidt øvelse, da jeg faktisk strikkede en hel omgang omvendt vrang her, eller omvendt ret hernede, for at kunne lave en fin lille rullekant. Det her, det er bare en strikkeprøve. Hvis du tænker over, hvad det var for nogle babybukser, jeg lige vist frem før, så er det jo Karls hverdagsshorts fra min nye babybog, som jeg lige har strikket op i noget andet garn til Leia. Og pindene, det er altså de her 3 mm, og den er 23 cm lang bare. Jeg vil sige, at de er helt sikkert værd at investere i, men har du mulighed for at prøve dem, inden du køber, for at se om det er dig, så vil jeg anbefale lige at prøve dem en gang, hvis du er typen, der tænker, nu køber jeg nogle nye pinde, og så var det ikke lige mig, og så har jeg virkelig spildt mange penge. Det er jo bare et par kopper kaffe, det drejer sig om på café, så har man prøvet noget nyt. Man kan jo altid give dem til en strikkeveninde, hvis man ikke bryder sig om dem. Jeg har selv modtaget pinde fra veninder, der har købt nogen, som der ikke lige var dem. Jeg vil helt sikkert blive ved med at strikke baby rib
på de her og baby ærmer. Grunden til, at jeg ikke vil strikke strømper på dem, når jeg nu tænker, mens jeg laver den her video, så er det for eksempel, når jeg når hælen. Jeg synes, at det er vanskeligt at lave vendepinde og hæleklap og alt det der. Så skal jeg alligevel til at skifte til nogle andre pinde. Derfor så vil jeg ikke strikke strømper på dem. Men hvis man ikke har noget imod at skal skifte pinde og sådan, så kunne jeg ikke se nogen grund til ikke også at strikke strømpeskaftet og foden i dem her. Det er bare, fordi jeg er malig. Det her, det var som sagt en reklame for de her pinde her, som Gepardgarn forhandler. Og mærket, det ser sådan her ud. Jeg skal lige se, om jeg kan få den her lidt store pakke herind. Det er nemlig et par andre pinde, jeg har her. Og det er Gepardgarn, der forhandler dem. Japanske strikkepinde her. De får et stort tommel op herfra i forhold til babystrik. Og ja, jeg synes, de er let nok at holde på, når man først har fået fornemmelsen for det. Hvor man bare holder de to fingre her foran og to fingre her bagved. Herover, hvor man har den korte pind i højre side. Og over i venstre side, der holder jeg helt, helt almindeligt, ligesom jeg plejer. Og I kan se, det bliver fint og jævnt. Der er ingenting at være nervøs for. Jeg vil nok ikke lige strikke bomuld i den første gang, fordi bomuld jo er sådan lidt af en sladerhank, men sådan et godt uldgarn, det vil jeg ikke have nogen problemer i at prøve nye pinde af i. Tak fordi du så med, og glem ikke, at der inden længe er knitalong over på min Facebook-side. Og i knitalongen, der skal vi strikke fra min bog Favorit Babystrik. Og hvordan det hele det kommer til at være at blive sat op, det skal du altså over på min Facebook-side, og der er linket her under videoen til, til at komme derover, så du kan se, hvad det er, at knitalongen den handler om. Så hvis du skal strikke babystrik, og du rigtig godt kan lide at strikke sammen med andre, så kom over og vær med. Og bogen, den kan både købes i din lokale garnbutik, eller lånes på biblioteket. Ha' det rigtig godt. Hej hej.